Tag med, når der slås alarm her i byen. Tag med, når vi rykker ud som et lyn. På Venskabsbyens nødstationer, der klarer de nødsituationer. I helikopter eller bil, klarer de alting med et smil. Der er brandbil Bruno, politibil Pelle. Nu er de på vej, de hjælper både dig og mig.